Hej alle sammen, og velkommen til min kanal og den her video. Jeg har en lille mine, som jeg nok kan se, og prøv at se, hvad jeg har fundet. Der er lige en creeper. Sådan der. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Sådan et kæmpe... det var tæt på. Jeg har fundet sådan et kæmpe sted, og der er allerede diamanter derovre. Jeg har været nede i mine i nok snart en halv time nu. Og ja, jeg har fundet 2 diamanter, og til min pickaxe og min sko. Og så har jeg også fundet en masse jern. Og det er egentlig det eneste, jeg har taget af det, jeg har fundet. Men nu tager jeg de her diamanter. Sådan der. Okay. Så prøver jeg at se, om jeg kan finde flere diamanter et sted. Noget jern. Jeg skal have en stack jern. Jeg kan se nogle flere diamanter. Sådan der. Den ligger ude i her. Jeg kan se nogle flere diamanter derovre. Jeg vil gerne prøve at se, hvor mange diamanter jeg kan finde her nu. Fordi den ser ud til at være en ret god mine. Men det ser ikke ud til, at der er så mange diamanter. Hvilket ikke er så godt, fordi jeg skal bruge diamanter. Til udsmykning af mit hus og gode ting og sådan noget. Det kan være, der er nogen herinde. Jeg prøver lige at gå lidt videre og se, om jeg kan finde en mine. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Sådan en mineshaft, eller hvad det hedder. En monster spawner. Nej, ikke baby zombie. Jeg hader baby zombier. Lad os lige ødelægge den her. Hvad er der i kisten? Piercing? Det ved jeg ikke, hvad jeg gør, men lad os bare tage den. Noget læder også måske. Kunne være rimelig godt. Der er noget, der brænder her. Det er ikke så godt. Der er også noget lava. Jeg håber da lidt, at der er nogle diamonds. Der er en zombie. Hej med dig, zombie. Dyk lige med dig, tak. Der er en kiste. Ingen diamonds. Er der noget her nu? Ja, men der var også noget herovre. Jeg ved aldrig, hvor jeg skal gå hen i sådan en her. Okay, der er ikke nogen kiste her. Det var nok meget godt, vi tog den. Noget guld. Og endnu en monster spawner. Og en creeper. Det var nok ikke så smart at slå den lige ind. Jeg har altså ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget. Er det edderkop? Ja, jeg tror, det var en edderkop spawner. Et golden apple. Og noget jern. Det er meget godt. Nej. Jeg må lige få lov til at spise mit brød. Tak for det. Sådan der. Hvad er der herovre? Jeg gider ikke gå hen, der er for meget vand. Sætter lige sådan der. Der er endnu noget kop. Dyk med dig. Og der er ikke noget herovre. Jo, der var noget jern. Så var det der var noget jern. Godt, at jeg lige spottede det. Okay, men lad mig da bare prøve at gå tilbage igen, fordi der var nemlig også noget, der har jeg kigget. Sådan der. Der er noget lapis her. Det vil jeg gerne have. Så kan jeg enchant ting og sådan noget. Det er meget fedt. Jeg vil lige prøve at se her. Okay, der er noget her. Der er noget guld, det skal jeg ikke bruge. Det er kun jern og diamanter. Og måske nogle mineraler, hvis jeg finder det. Nej. Nej. Kan jeg ikke blokke det til? Det her lava. Nej. Hvad gør jeg lige her? Sådan her måske. Og så sådan. Det er hvad jeg gør. Sådan der.
Eller... Nå. Sådan der, nu er det væk. Og så kan vi lige gøre sådan der. Nej, det er der stadig. Hjælp! Hjælp, jeg brænder! Fy her. Jeg døde heldigvis ikke. Men hvad gør jeg så lige her? Sådan der. Hvad er der heroppe? Der er også en skovmine. Der er noget her, der er ikke noget godt, tror jeg. Der er noget jern. Meget jern har jeg. 43, 44, 45. Okay, så. Nej. Wow. Diamanter. Sådan. Ja, tak. Det derom. 1, 2. Ja. Der var desværre kun en. Det var ikke lige så super fedt. Men det var da meget fedt, at der var diamanter. Nu skal jeg bare finde nogle flere. De skal dø dem der. Nej. Hjælp. Dø med dig. Dø, sagde jeg. Sådan det. Der er endnu en kiste. Den er næsten helt inde i væggen. Nå, der var ikke noget godt i. Der var også noget lava herovre. Lad os lige se, hvad det var. Hjælp, dumme skelet. Dumme skelet, du fik mig næsten til at dø. Jeg vil ikke lige skyde zombien. Jo, sådan der. Godt. Skyd zombien. Jeg skal igen der. Blok her. Blok her. Sådan. Blok her. Blok her. Dø. Blok her. Så hopper vi derover. Blok her. Dø med dig. Sådan der. Ved I hvad jeg tror vi gør? Sådan her. Og så går vi ned. Har man ikke fire resistance, når man spiser en golden apple? Det troede jeg, man havde. Er det kun med guard apple, så man får det? Nå, så har jeg lige lært noget nyt i dag. Så har vi lige en lille trappe her. Og der er meget lava og obsidian og sådan noget. Der må der også være nogle gode diamanter til mig, ikke? Det håber jeg da i hvert fald, at der er. Men det ser ikke sådan nu lige nu. Det er ikke et godt tegn. Det kan jo være, at der er noget heroppe. Jo, diamanter! Jeg vidste det. Jeg har 7 diamanter lige nu. Jeg vil gerne have 8, så jeg kan lave en chestplate. Løb! Ja, nu spildte jeg også lidt mit golden apple. Fordi jeg troede, det gjorde noget, som det slet ikke gjorde. Det var nok ikke så smart. Men nu vil jeg se, om der er nogle flere diamanter. Eller jern. Måske er der noget hernede. Hvem ved? Det ser desværre... Jo, der er nogen her. Fedt, mand. Er der noget videre ned her? Nej! Hjælp! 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 Ja. Nå, jeg prøver lige at mine og se, om der er flere. Det kunne jo være, at der lige pludselig dukkede nogen op. Er der måske lige her? Nej, hvad så med herinde? Nej, hvad med herinde? Nå, tryk dem. Nej! Nej! Nå, så døde jeg. Nå,
Nu kommer jeg til at kaste min økse. Hvor blev den af? Hvor er min økse? Den er her. Godt. Nå, men ja, så blev det vel nok alt for min minetur i dag. Det var også min første video på den her kanal. Hvis I gerne vil have uploadet flere videoer, eller bare synes den her video var god, så smid lige et like, og så subscribe også til min kanal, så jeg kan blive en stor YouTuber en dag. Det var alt. Nu er der nogen, der skyder på mig. Skal vi se, om jeg kan ramme det sådan her. Det kunne jeg ikke. Nå, ja, det var altså for denne video. Vi ses måske senere i livet. Hej hej. Piu!